skal huske at holde på. Jeg undrer mig sådan over. Jeg kunne godt finde på at nappe deres telefoner og så ringe til deres forældre. Og så, men tror du så forældrene de vil tænke, hvad fanden, altså sådan, synes det er jo mega sygt, at deres telefoner er blevet taget, og så ringe til os og sagt, at jeres børn de kan slet ikke finde ud af at føre sådan. Og så jamen, altså, siger bare, I kan komme herned. Og det så, synes jeg er helt fint. Ja, helt i orden. Men hvis som forældre vil du så tænke, kommer der bare en random person og ringer? Det er jo lige meget, hvad de synes, altså hvis vi bare synes, det er nice. Ja. Ja. Og de har ingen respekt for voksne heller. Fordi de er blevet vokset op af folk, der prøver at fjerne alle autoriteter. Der er ingen voksne, der bestemmer noget over dem der. Nej. Og det er de bare vant til. De er vant til. Altså, og ja. Men jeg overvejer det kraftigt. Jamen det kan vi godt. Jeg kommer ind i kanten. Lad os prøve igen. Altså det synes jeg er rigtigt. Det giver en god Nej, jeg troede du ville svinge der for at flyve, mand. Det er rigtig godt på den her i vejen. Ja, man kan se alt. Hvor bevæger du den så ikke? Tag den billeder. Film mig lige. Det er lidt mørkt. Nå, hvad? I gang. Ja. Så skal han jo i gang som container, altså på den her størrelse, hvor man bare lige åbner. Ja. 2 sekunder. Green. Vi stiller nogle kameraer herhen, og så er der lige sådan 10 sekunder, hvor vi bare laver freestyle alle sammen. Han må gerne kravle rundt her. Altså, selvfølgelig. Jeg er bange. 4. Nice. Kan du ikke dække mig til der? Nygaard. Klar. Woohoo! Kan man se mig? Kan man se mig?